Og det er da god manis. Ja. Ja, lad os lige Vi bruge dagen. har skaffet Os to. Fællesskab, siger jeg. I et fællesskab, vi hjælper hinanden. Nå, vi vil ikke sælge. Hvad? Jeg tænkte, vi lige ville være safety precaution og sælge the good loot, men... Nej. Fuck nu, det er jeg ikke. Det er overrated. Altså, hvis en af os dør, så mister vi flere monies på det. Jannik? We don't care. I see trees of green, red roses too. What the fuck? I see them bloom for me and you. Oh, okay. Nej tak. Nej, det er jo ikke sjovt. Jeg stod lige og jammede. Hjælp! Gutter! Gutter, please! Nej, det er en dårlig kombo. Det er kraftedeme ikke fair. Nej! Hjælp! Jannik, hvor er du? Hjælp! Hjælp! Det er ikke fair, det her. Har du en af de der? Ja, og der er også plasma efter mig. Det er det ikke fair. Der er 2 af dem. Hjælp! Oh. No. Oh. What did I just see? Han er ikke i live, ham der. Han... Nej. Hvad nu det jeg kører? Okay, yep, ses. Fuck that shit. Fuck that shit. Så gutter, kan I huske, da jeg sagde, at vi ville miste alle pengene? En bikub. Okay, vi kender planen. Jeg tager dem. Jeg har ikke taget mit Fart på, nej! Løb, jeg tager... Nej! Nå, Nora, skal vi prøve igen? Jeg får dem efter mig. Hvad? Jamen. Nå! Okay, fair nok. Og 5 minutter aldrig! Nå. Ja, okay. Så er det bare også, Jannik. What the fuck? Han hænger ud over kanten. Nice. Den passer på ovenfor, der er lidt tid. Hold kæft, den dør gav mig et chok, mand. Den kan ikke høre dig, den kan kun se dig. Den kan kun se mig. Ja. Når den ser dig, så skal du ligesom brække dens ankel. Hvorfor spiller jeg det her spil? Lad vi sælge. This gonna end so bad. Det ender... Nå, nej, den er friendly, den der. Den er friendly? Jamen så lad mig det lige sige hej. Nej, du skal bare ikke gå i nærheden af den. Den er friendly til en vis grad, den der. Du kan se det på den lille hale. Okay. Så på sådan, der er... Ja. Han skal bare ikke fuck med den. Så lader den ikke være. Jamen jeg fucker ikke så. Det er Noahs soundboard, det der, ikke?
Nå, det. You want me to go first? Yes. Oh. Just don't fall. Kan jeg gå op her? Nej. Okay. Just let him back. Nice. God damn it. Fuck sake. Det der lille på vej ned. Der er en flashlight. It's your ass. Bare hop. Ja. Bare hop. Ingen vil savne dig alligevel. Vi mister penge, vi mister penge. Hop ud over, dræb den. Nej, hop ud over, så dræber du den også. Dammit, goddammit. Ow. No fucking way. Oh. Yes. Du glemte også din flashlight på gulvet. Så er det nok derfor jeg ikke kunne se noget. Nå. det var så Lukas. Velkommen. Vi dykker os et... Jeg trykker det 2 gange og så spiste mig. Alright. Gør jeg kraftet mænd alene. Jesus! Jeg troede jeg var herinde alene. Fuck. Jeg kan høre noget derovre. Edderkop. Edderkop. Holy fucking bitch. Den. Løb. Løb, siger du? Fuck. Jeg ved ikke, hvor jeg er. Der kommer ind på mig. Hvad er det, jeg Der er en spider-cop. Nej, hvad er det? Nej. Noller. Den er ikke Nope. Finally. Sådan der, endelig. Nå, velkommen til Titan. Jesus Christ. Det farligste sted, der eksisterer. Op her, bombe. Wow. Der står en pige her. Oh no. Det må jeg da ikke se. Oh no. Ja, det er... Jeg beklager. Jeg er fuld inventory jo. Der er meget lort her. Holy shit. Masken. Nej, ikke tag på, don't do it. Det kunne være ret sjovt. Ja, det kunne det. Hvad gør jeg? Det gjorde det. Der er en pige efter mig. Jamen, hun gør da ikke noget. Bare lad. Very false. Hun gør ikke noget. Nej. Oh my god. Wow, hun kan hoppe hen over ting. No. Du tog masken på. Ja, jeg kunne ikke lade være. Det var også fucking nice. Men det var godt nok, at jeg fik pige.
Oh my god, seriøst. Why? Hvorfor skulle du gøre det, Noah? Well, it has been fun. Ja. Noah? Det skår på så død. Nope, det gør jeg ikke alene, det der. Det kan jeg godt se. Nope. Hvor vi kom fra. Fucking shotgun han har. Ja, jeg ved ikke hvor til ham. Nej. Der Lucia en gave til dig, tag dig. Nej. Tag de der tænder, Lukas, så giver dig hen. Okay, kommer mig, kom her, ja. Den er vej. Bam. Fortsæt, følg min stemme. Følg min stemme. Bare lige vent om, hvis der er, jeg kigger. Ja. Fortsæt. Der er miner bagved, pas på. Stop, bare kig bag dig, Go. Oh fuck, det blinkede. Okay, kom. Jeg kigger på dem. Kan jeg komme forbi her? Bare gå igennem, de angriber dig ikke. Hold øje med dem, please. Jeg gør det. Jeg har en maske, hvis vi skal tage den. Ja. Og jeg har lige øjne med dem. Den er vej. Følg min stemme. Thank you. Nej. Got this. Oh my god. Hvad så? Peter! Hvem er det der? Hvad er det der? Var det dig? Er der nogen miner bag os? Ja, kig bag dig. Jeg kigger på dem. Oh shit, jeg går lige rundt der. Vi har været herinde, der vi kommer fra. Okay, vi skal tilbage. Nej, vi kan bare. Nej, pas på, de dræber dig med, mand. De dræber. Nå! Vel lige ved midnight. Oh fuck. This is it. We have to go. Okay, er du klar til at run? Go. Nej! Lukas! Ej, det er ikke så det ret. Hvor skal han? Hvor jeg kan ikke se en skid. Okay, skift her. Skift der. Hello.
Hvad med vel? Hvad med vel? Let's get the fuck out of here. Oh no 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 hell no hell no hell no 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 no. No, stay back. Stay back. Jeg er på en anden fucking pige efter mig. Lukas, kan du fucking se en, hun er lige bag ved mig. Hvorfor er det for noget? Hvad er det for noget? Hvad er det for noget? No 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 no. No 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 no. No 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 no. Good luck. Good luck. Hej. Oh no! No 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 no. We ain't going in. No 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 no. Du behøver ikke skoven. Du behøver ikke skoven. Du kan godt se, hvad jeg mener, ikke? Da jeg åbnede døren, der stod lige foran snørten på mig, skal jeg sige det.